Yes, kære venner. Nu skal vi til at se lige på de første 3 opgaver i en aflevering. Eller som vi også vil møde til terminsprøver og til eksamen og sådan nogle ting. Der er de her 1, 2, 3. Mere eller mindre de samme. Og nu tager vi udgangspunkt i den her for Elgiganten. Og jeg har jo ligesom haft det en gang sammen med på i auditoriet, så tænker nu tager vi den lige en gang til. Det er vigtigt i den her 1-1, at I både ser på de positive og negative konsekvenser. For i det tilfælde her Elgiganten, det kunne jo også være sådan noget med, at power vokser. Det er jo et element, der ligesom går ind og styrer den økonomiske udvikling herinde. Så det er også vigtigt, I tager det med. Så igen, husk både de positive og negative. Og det er vigtigt at finde så mange som overhovedet muligt. Få dem alle sammen med. Igen, det er 10 point. Så den tæller også forholdsvis meget for noget, der er en forholdsvis simpel opgave at læse nogle artikler eller ledelsesberetninger og få det ind i. Så har vi den næste her, 1, 2, 15 point. Den tæller meget, så det er jo også her, der godt kan være noget. Og jo bedre I har lavet 1-1, jo bedre kan I lave 1-2. Og så min hjælp til jer, det er, sørg for at måske lige tage sådan et screenshot og lægge ind af de her nøgletal. Det gør det bare noget nemmere for jer selv, når I nu skal sidde og arbejde med det. Så hernede, så kan man skrive nettoomsætning. Den er steget 3% point. Det skyldes for eksempel øget internethandel. Det kunne være sådan en ting. Der skal lidt mere kød på lige det, jeg har skrevet her, men det er bare for at vise et eksempel på det. Så går man ned, tager man vareforbrug. Hvorfor stiger vareforbrug? Andre eksterne omkostninger med videre. Hvorfor sker det noget der? Alle de her ting. Det er vigtigt I husk at jeres ikke argument, men husk at se jeres opgave 1-1 i alt det hernede. Alt andet, det bygger på det I laver i 1-1, og I skal vise, I kan finde ud af at kæde de her to ting sammen. Når jeg har gjort det, så tager jeg og gør det samme for kapitaltilpasningsevnen. Så tager I anlægsaktiver. Hvorfor stiger de en lille smule? Hvorfor stiger varebeholdning? Hvorfor stiger tilgodehavende for salg? Alle de her ting. Gå ind og forklar det. Godt. Så 1-2 hænger sammen med 1-1. Så kommer vi ned i 1-3 her. Jamen så skal vi så vurdere, hvordan indekstallenes udvikling har påvirket overskudsgraden. Så der skal I se på den der, I skal se på det nøgletal der, og I skal se på aktivernes omsætningshastigheds nøgletal. Det er det, I skal se på. Så her skal I så sammenligne med nettoomsætning. Sammenligne med nettoomsætning. For eksempel personale omkostninger er steget fra 100 til 109, eller steget med 9 procentpoint. Det kan I se heroppe, personale. Hvor meget er nettoomsætningen steget med? Den er steget med 3%. Nettoomsætningen er steget med 3 procentpoint. Kan vi lige huske at have heroppe også. Så
kan vi på baggrund af det her kan vi se, at personaleomkostningerne påvirker overskudsgraden negativt. Så personaleomkostningerne påvirker overskudsgraden negativt. Og det gør den, fordi den har steget mere end nettoomsætningen. Af- og nedskrivninger påvirker også negativt. Andre eksterne omkostninger påvirker positivt, fordi den er mindre end nettoomsætningen. Godt. Den næste ting, det er så kigge på, jamen, hvordan har overskudsgraden udviklet sig. OG er faldet med 0,2 procentpoint. Dette skyldes, at at personaleomkostninger af- og nedskrivninger er steget mere end nettoomsætningen, og vareforbrug og andre eksterne omkostninger. Vareforbrug og andre eksterne omkostninger med videre har ikke kunnet opveje dette. Det samme skal I så gøre for kapitaltilpasningsevnen hernede. Det er sådan set de 3 opgaver, som der er kendt på forhånd, som vi kender noget til, og det er vigtigt, I sørger for at få styr på den del, vi ligesom går frem her. Så, grunden til, at jeg gør det her, det er, fordi vi har været igennem det en gang, men det er vigtigt, I ligesom får styr på det her, og I vil så ikke få nogle udførlige rettelser i den skrevne del, fordi igen, det har I rettet faktisk en gang, så jeg ser bare igennem, og så vurderer jeg, hvor mange point I får i de her 1, 2 og 3, for ligesom at kan give jer en samlet karakter. Yes, så håber I lyttede med, håber I kan bruge den nu, så tak for i dag.